Se levende ud, Hyggemonster! Åh, jeg håber, far man mente, at vi ikke vil komme for sent. Og jeg kan ikke vente, fordi jeg er så spændt. På Monsterskolen, på Monsterskolen, på Monsterskolen. Nu en stor dag! Hej, Besse! Vi elsker jer! Vi elsker også jer! Det her er noget til skrabbogen. Det er min første dag. Jeg er helt på toppen, ja. Yeah. Og intet kan stoppe mig. Og nu er vi på vej til Monsterskolen. Hyggemonster, det ser ud til, at vi har et par flade dæk. Strofe! Nu kommer vi ikke overhovedet i skole til tiden. Min lærer, mine venner. Hvad skal de gøre uden mig? Bare rolig sommer. Hyggemonster finder altid en udvej. Vi skal bare bruge et nyt... idé! Kalle, jeg skal bruge din megamagnet igen. Hyggemonstre! Dem her kan vi tage hen til Monsterskolen! Hyggetastisk! Så henter vi hyggecyklen senere! Spænd jer fast, alle sammen! Ja, så kører vi igen. Og der er intet men. Nu ved jeg, vi kan nå det. Så gør vi vores entré i Monsterskolen. Vi er der lige om lidt. På række og gældet. Tag lige direkte afsted til Monsterskole. Hvad er det nu? Beklager, Hyggemonster. Hovedvejen er lukket på grund af reparationer. Vi må af med de bump. Men hvordan skal vi så komme i Monsterskole? Bare rolig sommer. Der er en anden vej. Det, I skal gøre, er at tage Monsteriergade hele vejen til Brøllebjergvej, så hele vejen til Bagerkloboulevarden, så rundt om Trampesens sti. Fik I det? Det lyder, som om der er meget langt. Og vi kunne også prøve at flyve. Eller måske ikke.